Kan ikke få dem her, sådan, så de ikke kører jo, med. Jo, det er godt, tak skal du have. Hvor er det, du har lagt den? Så bliver det 565. Hvad? Ja, 65 for deres varer, så har de fået 500 i bøde. Hvor? For at køre for stærkt. Vores betjent har målt dem nede ved køledisken dernede. Og de har kørt for hurtigt med vognen. Nej. Jo. Jamen, jeg har jo stået stille hele tiden. Jamen, ude i forretningen har de kørt for stærkt. Og Max kører 2 km i timen inde med jeres indkøbsvogn. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta. Men vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere.